dag der skal vi kigge på de sødeste, mest kreative frierier. Og jeg har lige startet en kanal sammen med min kæreste, der er linket ned i beskrivelsen til den. Du skal have jordbærhatten på. Hey, hold kæft! Nogle dejlige patter. Hvad fanden vil du drikke? Nogle store snore. Altså, hvor det er faktisk vildt, at snorene er så store her rundt i den her ring. Synes du ikke det? Jeg synes, det er vildt. Altså, det springer jo snart. Hvad for noget? Når hans arme? Ja. Ja, det var også det, jeg tænkte på. I said, you know, one day I'm gonna marry you. Ej! Oi, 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 oi! Han har tænkt sig fri til hende der. Life. Han er på knæ! Han er på knæ, Pebbles! Ej, hun står og glimter med sin trus. Nej, den er flot! Oi, din store diamantring. Okay, prøv at hun siger. Hey! Nej! Hun sagde ja! Nej, hun går mok. Nej, hun går mok. Nej. De er sådan en rigtig fitness couple. Ja. Ligesom os, Pep. Get set! De pakker simpelthen julegaver op, og så står hun der blindfoldet. Hvad sker der? Hun pakker... Det er lige der kæmpe kinderæg! Hun pakker! Og så lige pludselig står manden bag hende. Ej! Og hun finder ikke noget ringe. Okay, ærligt og fri til juleaften. Come on! Hvad sker der så? Alright, turn around! Oi, oi, oi! Mami, mamma mia, pizzeria, da pepperoni! Jeg synes ikke, det er kreativt. Nej, men familien er samlet, og det er jo det... Altså, prøv at tænke, alle... Jeg synes, det andet var federe. Prøv at se, han sidder under den her propel, fordi han sveder så meget på sin skaldede isse. Men Pep... Fordi han er ved at stege æg på den, så han er ved at stege æg, fordi han koger så meget. Og så frier han til hende under juletræ! Og så er hun glad. Ui, din stav! Pep, det er dig, der sidder ved den. Nu går Stormtrooper ned på knæ. Hun aner ikke, hvad hun går ind til. Det er hendes mand. Nu går det amok. Det er hendes mand. Vidste hun godt det? Hun vidste det godt. Hun er helt rød. Nej! What the fuck? Hun vidste, det var manden, der var inde i Stormtrooperen. Det var jo ikke fedt, så. Det er jo ikke fedt. Hun siger, jeg vil bare sætte ham med de lysvær. Det sagde du ikke! Det sagde jeg ikke. Du sagde det. Det sagde jeg ikke. Du sagde det. Will you make my to completely marry me? Hun ved ikke, hvad der står, eller hvad? Ej, det er cute. Han kan ikke få den op, han... Ej, det f***ede den lidt. Nej. Ja, det var det ja, flot. Men han fumler lidt for længe med at få den der ring op. Det kunne han altså godt have planlagt. Det er en maskot. Det er togtrækningen. Det er maskotten og pigen, de er til en koncert. Nu kommer der en... Så blev der lige smadret. Og det var en baseballplayer, som så sprider. Nej! What? Nej! What, hvor syg! Han kommer og hjælper hende foran. Okay, den er faktisk fed. Det giver ikke nogen mening, at der lige pludselig er tovtrækning. Lige pludselig kommer han og jætter den der. Okay, hvad sker der her? Oh my god! Yes, I will! Yes. Først ikke, hvad det her vil spørge om. Det er bare sådan, vil du med på penge? Ja, yeah, det vil jeg! Ej! Så. Nå, hvad hedder det? Det er en bifarm. Okay, tror du, bierne, de så angriber hende? Foran bierne? What? Så jeg tænker, det her, han sagde, this would be the right time. Yeah. Be. Ja. Yeah. Ej. Så, Cindy, will you say yes? Hvem er det af dem? Nå, så står han bagved, og hun er lige der. Hun er ved ikke endnu, nu vender hun sig om. Pep, det der, det var smukt. Det var altså sødt. Ja. Så kom den i sejlebåden, og så stod det, og så tænkte hun bare pænt bagved. De står en luftballon. What is happening? Oj, luftballon. Det er en klassiker. Hun bliver simpelthen friet til i en luftballon. Hvis hun siger nej, så er det en akavet tur ned, seriøst. Ja. Det er meget langt. Ja, det er det. Virkelig langt. Will you marry me? Nå, hun skal gætte det. Det er den der challenge, hvor hun ikke kan høre noget. Nej, hvor sygt. Vil du gifte dig med mig? Okay, Pep, prøv lige at tage dem her på, og så skal du gætte, hvad jeg siger. Vil du gifte dig med mig? Vil du gifte mig med mig? Det sagde jeg ikke. Du sagde med... Vil du gifte mig med mig? Would well, you, will you marry me? Will you marry me? Okay. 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 Oh my god. Han sidder ikke på knæ. Det er jo ikke godt. Så bryder hun sammen, men han sidder ikke på knæ. Han sidder bare på sin fede røv, mand. Altså, jeg ved ikke, om det der det var den gode måde at gøre det på. Ærligt. Jamen, ja. Så skal jeg gætte, hvad du siger nu. Kom. Okay. Okay. Jeg lugter... Man kan høre alt. Man kan høre alt. Alt. Hun står simpelthen, når hun skal til at holde en kæmpe gulerod. Så kommer ham her. Jeg vil gerne have din gulerod, siger han. Hvorfor? Nej! Så! Nu har hun rygproblemer med resten af deres ægteskab. Og de lavede lykkeligt til deres rygsknæk. Hvor du
klamme. Det var ikke mig. Nå, Aura-Lay. It's a pretty, it's pretty though. It's almost as pretty as you. Awww. It's almost as pretty. What are you doing? Hvorfor er der ikke nogen, der siger nej? Ærligt. Duh! Nej, det er en vild reaktion. Hvis du siger, duh! Hvad siger du så? Det siger jeg, hell no! Nu er der en masse, der står og synger. I dag er Sanders fødselsdag! Hvad foregår der? Hvem frier? Hvad foregår? Jamen, jeg ved bare ikke, hvad der foregår. Det er mere det. Hvad foregår der? Det står bare... Ej! What? Han kom glidende ind. What? Mormor så forelsker han sig ud. Kan du også se What? Sådan på mig, Pep? Ja, det kan jeg da. Hvis jeg havde de samme tænder. Flotter. Ja, min min kan også. Nej, du kan suge pasta igennem og suge ting igennem. Ja. Ja. Sig noget med. Du kan puste igennem. Ja. Du skal se, at du ved at fange en kæmpe haj. Det ligner en hajklip. Så nu kommer han. Han fandt en søstjerne. Og søstjernen har... En ring. Under det sige. Ej, hvor fandt du mig en søstjerne? Okay, hvad skal der? Skal hun prøve? Er det hende, der frier nu? Pep, hvad hvis jeg friede til dig? Hvordan vil du have det med det? Det må blive godt. Okay. Måske den næste er sjovere. Okay, de sidder og skærer græskar. Det kan vi godt. Ej, der er en ring i græskar. Den er faktisk virkelig god. Ej, hvor syg. Det skulle sgu da mega sødt. Så sidder de bare der i en græskardunst, som lugter af lidt gammel brud. Sidder bare og siger... Indtil man rester op på panden med vinen. Ja, så smager det chips. Åh, oh, han er lige blevet slået af et bat. Åh oh, nej. What? Så kommer konen hen, eller hvad? Hun var sådan, det er din skyld, man. Det er din skyld, det var dig, der gjorde det. Kæft, han ægter. Det er sjovt. Det er sjovt. Det kunne du også finde på. Ja, ja. Ja, det kunne du godt. Jeg ville nok bare gøre det lidt mere voldsomt, og som jeg havde været en del af et flystyrt eller noget, og så løb du hen til flyet nede i Kroatien, og så... Ja. Nu kommer der simpelthen frieri her, det er en mand, han sidder og skal til at tatoveres af en kvinde. Spørgsmålet er, om det er ham her, der skal fri til hende. Det tror jeg måske, der tror, hun tatoverer. Ej, det stod på benet. Der stod, will you marry me på benet. Og så var der, ej, hvor sødt. Og hun skulle lige til at skrive. Nå, det er det stencil. Hun havde ikke set stencil. Så hun skal tatovere, ja. Ej, hvor sødt. Hun skulle tatovere, ja. Ej, det er f***ing fedt. Kæft, det er fedt. Det der er godt, det kunne jeg godt finde på. Ja. Nej. Det kunne jeg eddermame. Kom ind og tjek min og Nellies kanal. Der er link nede i beskrivelsen, og der kommer en masse kæreste-relateret kysse-møsse-værk. Mm. Og måske en dag, jeg frier meget bedre end det her til hende. Men det må I se inde på den kanal. Subscribe, like, ses på dingen. Hej.